Det er en lille video om, hvordan du installerer programmet Zoom, som bliver brugt til online kursus. På det link, du får med den e-mail, trykker du på. Nede i venstre hjørne vil den så automatisk hente programmet, og du kan trykke på den, og så vil den installere selve programmet. Hvis du har brugt programmet før, altså online kursus hos Konceptdata, så behøver du ikke at hente programmet igen, så vil den starte op med det samme. Derefter så trykker du dit navn ind, hvad du ønsker at hedde på skærmen til de andre deltagere. Du har mulighed for at ændre den senere. Og så vælger du Joined. Nu kommer du ind i et venteværelse, hvor der om lidt vil blive givet adgang til dig. Og når det er gjort, kommer du ind i selve online-kurset. Her har du det skærmbillede, du skal bruge. Du vælger Join ved Audio, og så er du faktisk på. Her er en lille rundvisning om, hvad du blandt andet kan på skærmen. I højre side kan du se de andre deltagere, der er med. Du kan lave om på skærmbilledet, gøre den mindre eller større, alt efter behov. Op for oven har du også mulighed for at bestemme, hvordan det skal vises på din computer. Der er forskellige muligheder med fuldskærm eller lille skærm eller fit to page. Det kan du selv sidde og lave om efter behov, mens du venter på selve kurset. Nede for neden kan man vælge, hvordan man læser ens lyd og video skal være. Det, der er vigtigt, det er, at du kan få din video og lyd til at virke, så man skal vælge den der her test. Her siger man ja til, at det hele det virker. Hvis ikke det virker, så siger man nej, og så vil den anbefale dig, hvad du så kan vælge. Hernede kan du også vælge, hvilket videokamera, der skal vises eller ikke skal vises. I venstre side kan du tænde og slukke for mikrofon og videokamera, der skal vises. Bemærk, alle deltagere kan se din video, og alle deltagere kan også høre. Ønsker du at chatte, så vælger du chatfunktionen, og der er du mulighed for at vælge alle eller til en bestemt en, der deltager på online-kurset. Du har også mulighed for at optage online-kurset. Du trykker på Record, og så vil den optage det på din egen computer. Hvis du ønsker at ændre dit navn, så går du over i højre side, trykker på dit navn, og så kan du ændre den om til noget andet, noget, eventuelt dit firmanavn. Du kan også række hånden op, og så den kunne ses af deltagere, men også den, der underviser. Når du er færdig med online-kurset, så trykker du på Leave Meeting i højre hjørne.